betyder det så ikke også, at de kommer til at dyrke fødevarer i meget fattige lande, som kommer til at blive solgt som rigere lande, fordi nu der, der får den bedste pris? Jo, det er helt sikkert, at det er de fødevarer, der bliver solgt i de lande, og solgt i nogle rigere lande. Det er jo så bidrag til at generere nogle indtægter på det fede, de pågældende, der fordeler i området, men også til de lande, som kommer til at producere de her varer. Det er jo så også med til at øge velstand på det. Så der er i hvert fald nogle lokale, som går ud af det her.